Det er utrolig vigtigt at investere i kultur, fordi det er jo det, der binder vores samfund sammen. Det er det, der afspejler vores værdier, og i øvrigt så har jeg også en tro på, at det skaber en stor og god økonomisk vækst for os alle sammen. Og jo mere Aarhus kommer på landkortet, jo mere Aarhus opfattes som en spændende by at være i, jamen jo nemmere bliver det for os at tiltrække nye medarbejdere. Så derfor støtter vi 100% projektet omkring Kulturhovedstad 2017. Lindberg ser det her som en enestående mulighed for, at vi i samarbejde med vores medarbejdere kan være med til at præge den proces, der skal munde ud i, at Aarhus bliver kulturhovedstad 2017. Får vi den status i Aarhus og i regionen, så er det med til at gøre hele Aarhus og hele regionen langt mere interessant at bo i og være i og komme til og flytte til og besøge som udenlandsk gæst. Så derfor synes vi, det er rigtig stor betydning for Aarhus, at vi får det projekt, og det vil vi gerne være med til at støtte.